men vi kommer pizzasnej lige om lidt. Jeg har brugt meget frugt. Nej, men hvis ikke du kan lide det, det kan du ikke gøre for. Det kan du ikke. Hvor er min kop? Den står der hjemme, Sølle. Altså, så har to. Smager det godt, Ida? Vi skal sætte op på lampen. Nej. Skal vi ikke? Hvor skal vi så sidde henne på vores numser? Der. Ja. Min kat? Nej. Den her kat. En lyserød kat. Se, nu kommer bedste med at smage pebernødderne. Smager de godt, Emil? Ja. De står der. Du vil gerne spise. Hov. Kan du smage sådan en her?
En juletræ. Kan du smage en juletræ? Prøv at se, Sebastian. En juletræ. Den er godt tage nogen af mine. Ja, du kan lige så godt tage den måde, du tog på. Smager den godt? Jeg laver en til Sebastian nu, som han vil smage. Nå, gør du det? Han er i gang med juletræet her bag. Ja, men glasur på. Nå. Så har du da en god storesøster. Hvad er Sebastian? Jeg tror da ikke, det når at bage de brune kager. Nej, men så er det jo fint. Ja. Det regner altså. Hvem har sat den der? Har du gjort det? Det var da et rigtig godt sted, Amelia. Hvad er for noget, ham der? Nissen. Hvad har du lavet? Ikke noget. Kan du have en lille?